Hej og velkommen til dagens udgave af Unge Elitesportsudøvere. I dag følger vi Alex Jonsens hverdag, som spiller volleyball på eliteplan. Han spiller i Hvidovre og har fået 23 kampe for det danske landshold. Work it, make it, do it, makes us older, better, faster, stronger. That don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting all night now, that's how long I've been on ya. Hej Alex. Hej. Nu hvor du går her på Greve Gymnasium, hvordan påvirker træning egentlig så din skole? Jamen, min træning påvirker rigtig meget min skole, i det at jeg har så mange afleveringer i skolen og lektier. Så derfor, hvis jeg skal nå det hele, så bliver jeg nødt til at strukturere min hverdag rigtig godt, så jeg får tid til det hele, både venner og familie og også lektierne, ikke? Ja, sådan noget med lektier, det spiller jo egentlig en rigtig stor rolle. Har du overhovedet tid til lektier? Ja, det har jeg, fordi at i det jeg strukturerer min dag, så får jeg automatisk tid til det hele, selvom det er lidt stramt nogle gange. Ja, man siger jo, at gymnasiet det er festernes tid. Hvad med sådan noget med fester og alkohol? Ja, altså, man siger, alkohol det er jo ikke så godt for sporten, vel? Men alligevel, så er jeg ung nu, ikke? Og så derfor, så drikker jeg også alkohol en gang imellem til fester og sådan noget. Så du hygger dig stadig? Ja, det er der også tid til. Nu har vores vært Christian sørget for at få et lille interview, så vi kan få et indblik i Alex' hverdag på Greve Gymnasium. Men det er langt fra alt, hvad Alex foretager sig på Greve Gymnasium. Han bruger nemlig rigtig meget af sin dyrebare tid på styrketræning, hvilket også er en utrolig vigtig færdighed, når man spiller volleyball. Jeg er Alex Jonsen. Jeg spiller volleyball i Hvidovre på et meget højt niveau. Jeg er lige fyldt 17, og i min hverdag der betyder volleyball rigtig meget for mig i det. Jeg træner 3-4 gange om ugen, plus kamp og styrketræning. Så det løber op i rigtig, rigtig mange timer, jeg bruger på det. Og så skal jeg også have plads til skolen og vennerne og familie. Så det er nogle rigtig hårde dage nogle gange for mig. Som Alex fortalte i sit interview til vores vært, forsøger han at strukturere sin tid, så han både får tid til lektierne og sporten. Men han har bare en så stor passion for sin sport, at han samtidig mister fokus, når han er i gang med skolerelaterede sager. Alex klarer sig dog fint i skolen, og ud fra hans karakter kan vi da også konstatere, at hans talent ikke ligger udelukkende på volleyballbanen. Nu skal vi dog videre overvåge lidt af hans volleyballtræning. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys, we rowdy. Shout to all my lost boys. Shout to all my lost boys. Hvad synes du om Alex ude for banen i forhold til hvordan han er inde på banen? Han er ikke så sur ude for banen. Han kan godt blive lidt sur, når han er på banen, men det er blevet bedre i forhold til da han startede til volley i hvert fald. Alex har et langt større temperament, når han er på banen, i forhold til, når han er ude på banen. Men han er en glad person ellers. This is the end. Hold your breath and count to 10.